I Viborg har de i dag som et forsøg installeret 8 moderne skraldespande på banegården. Udover at bøvse og smaske, når man fodrer dem, kan de også komprimere skrald, og dermed indeholde op til 5 gange mere end almindelige skraldespande. Ved de her skraldespande kan vi så vente på, at den sender en besked til os om, at nu er jeg fyldt, nu skal jeg tømmes, og så kan vi køre ud og så tømme den. Skraldespandene koster 36.000 kroner stykket, og er opstillet som et forsøg til maj måned næste år.